Jeg vil prøve at fortælle lidt om, hvordan man kan estimere længden af en kurve. Og som eksempel, så har jeg prøvet at plotte den her funktion, der hedder f af x, er lig med 2 delt med 1 plus 0,1 gange e opløftet i 4x. Og det er den funktion, der er plottet hernede, og det har jeg gjort i x-området, x fra 0 op til 2. Og en af opgaverne, eller en af de ting, man kan spørge om til sådan en funktion, det er, hvor lang er kurven fra det punkt heroppe, altså x lige 0 og funktionsværdi. Og så følger vi kurven ned til slutpunktet, 2, cirka 0. Men inden man beregner sådan en værdi, kan det være rigtig godt lige at lave sig en lille overvejelse omkring, jamen, hvad kan den måske blive, hvad kan jeg forvente, den her værdi bliver. Og det simpleste, man kan gøre, det er at sætte nogle nedre grænser for værdien. Og det kan man lave på forskellige vis. Den ene, der kan jo se på y-interval. Og det går egentlig ud på, at man går ud på y-aksen, vi har herude, og ser, jamen den mindste y-værdi, jeg har, det er 0. Og den største, jeg har, det er omkring 1,8. Så ud fra y-intervallet, så kan jeg prøve at trække de to tal fra hinanden. Så er 1,8 minus 0. Det må give 1,8. Så kurven går fra en y-værdi på 1,8 ned til 0, så den må mindst have en længde på 1,8. Vi kan så prøve at gøre det lidt bedre, fordi ligesom vi kan gøre det med y-intervallet, så kan vi også gøre det med x-intervallet. Og der kan vi lave nogle tilsvarende argumenter. Der når vi bare op på en x-værdi på 2,0 og starter hernede med en x-værdi på 0. Så regnestykket ser så ud som 2,0 minus 0. Det er lige 2,0. Hvilket er lidt mere end den første nedre grænse, vi prøvede af. Men det er stadigvæk nedre grænse, fordi du skal minimum gå fra x lige 0 op til x lige 2. Og det er altså en afstand på 2. Vi kan også prøve at gøre det en lille smule mere præcist, hvor vi går ind og bruger Pythagoras og siger, jamen, hvor lang er afstanden her? Den var 1,8. Det er det bedste, vi lige kan aflæse med punktet heroppe. Og hvor lang er afstanden her? Den var 2. Og så beregner vi det her som retvinklet trekant. Og så kan jeg bruge Pythagoras formel til at beregne længden af den her skrå linje. Og det kan jeg prøve at se, jamen hvad giver det egentlig. Så vi kan bruge Pythagoras mellem start og slut. Og startpunktet, det var 0,18. Og slutpunktet, det var 2,0 og 0. Så hvis vi skal finde afstanden mellem de to, så kan jeg bruge Pythagoras, hvor vi går ind og siger x-afstanden i anden plus y-afstanden i anden, og tager kvadrat under det. Så nu er det 2,0 minus 0 i anden plus 0 minus 1,8. I anden, så har jeg først ændringen i x, og jeg har ændringen i y. De her steder, det tager jeg så i anden, lægger sammen og trækker kvadrat rundt af det. Og vi kan lige prøve at se, hvad vi får ud af det. Så jeg hiver lige en lommeregner frem her. Og også. Lige slet historien, og så kan jeg bede den om at tage kvadratroden af 2,0 i anden plus 1,8 i anden, og så se, jamen, hvad er det for en værdi, der kommer ud af det. Det giver en værdi på omkring 2,69.
Så den værdi hernede, det må stadigvæk være et bud på, hvad den mindste afstand fra startpunktet og så ned til slutpunktet på den kurve, vi ser på. Vi kan så også se, at kurven den krummer lidt, altså den ikke helt følger den her rette linje. Så derfor er kurven nok lidt længere, men præcis hvor lang, det kan vi begynde at regne ud ved hjælp af et integral. Så kan vi finde den præcise værdi. Og den måde, vi finder længden af sådan en kurve på her, det er et integral over hele x-intervallet, altså fra 0 til 2. Og så skal vi tage kvadratroden af 1 plus og så den afledte af x herinde, og så dx. Og går ind og taster det her ind i Mathematica, hvilket vi også kan prøve at gøre, så vil jeg få en værdi på 2,90, hvis jeg husker rigtigt. Og den her værdi, den stemmer overens med alle de andre estimater, vi har lavet, med at den er i hvert fald højere end det y-interval, eller den værdi, vi fik ved at se på y-intervallet, så den var god nok, tilsvarende med x-intervallet. Og også, når vi har prøvet at bruge Pythagoras til at bestemme længden, så får vi også en værdi, men den er faktisk ret tæt på den rigtige. Så sådan kan man estimere, hvor lang en kurve er, og altså bare ved at prøve at se på den. Jeg vil lige slutte af med at vise jer, hvordan jeg kan gøre det her i Mathematica. Og egentlig så har jeg regnet den på forhånd, så jeg viser egentlig bare koden til det. Og så kan jeg se, at resultatet det er det, der står hernede. Så jeg bruger integrate, og så taster jeg egentlig bare kvadratroden ind, og angiver mit x-interval, og så får jeg en værdi på 2,90818, og så er jeg færdig.